Vi kommer til at sidde fast i en elevator resten af vores liv. Det er vores hjem nu. Vi er blevet elevatorfolk. Vi får brug for en, vi kan tilbyde. Jeg nominerer knap til stueetagen. Priset være stueetagen, den mest barmhjertige af alle knapper. Hank, sig noget, min ven. Min søn er ved at tabe småkærne her. Okay, publikum. Det er tid til at finde ud af, hvad der skal ske i elevatoren. Det havde jeg overhovedet ikke set komme. Ja, vi var slet ikke forberedt på den. Der er grænser for, hvad der kan ske i sådan en lille bitte elevator. Ja, det er noget, vi tror. Vi starter igen fra Hank, sig noget, min ven. Min søn er ved at tabe småkærne her. Ja, okay. Okay, lad os gøre det. Og nu er det tilbage til scenen. Hank, sig noget, min ven. Min søn er ved at tabe småkærne her. Ja, jeg tror, jeg ved, hvordan I kan komme ud. Alle de gamle elevatorer her har alle sammen et indbygget flugtsystem, men for at få adgang til det, bliver nødt til at lave en god gammeldags dansekonkurrence. Så gør jeg klar til en omgang disco-dansegulv. Lad os gøre det. Kom så, mand. Godt. Gulvet kommer til at lyse op i forskellige mønstre. Følg mønstret ved at træde på de felter, der lyser op. Blære, du kommer til at starte, men lad mig advare dig. Hvis du laver fejl, så vil det få konsekvenser. Okay. Men kun for Blære, ikke også? Ingen kommentar. Og så starter vi. Okay, dans. Ja. Hey, dans. Hvor er den? Kom nu, du skal ramme den, Blære. Træd på det der felt. Prøv noget mere. Ram feltet, Blære. Hvor så? Fortsæt herfra. Det kan jeg ikke. Kom nu, det kan du også godt gøre bedre. Ram den der, Blære. Jeg skulle have den der, Blære. Ram den der, Blære. Ram den der, Blære. Kom nu, Hank. Lad hende prøve igen. Det der var virkelig dårligt. Okay, nu er det tid til at tage konsekvenserne. Nej, Hank. Okay. Hank. Okay. Owens tur. Okay. Hey. Bowen Owen. Bowen Owen. Bowen Owen. Hey. Bowen Owen. Hey. Oh. Hey. Hey. En smule bedre, men stadig virkelig, virkelig dårligt. Tak, Hank! I må ikke låse om til en elevator-sandwich. Nej! Det er konsekvenserne. Åh, kom nu, mand! Hvor er det klaustrofobisk? Kom nu! Wow! Okay, nu er det tid til begge forældrene samtidig. På hvilken plads? Jeg håber, I klarer det godt, for der er ikke ret meget plads til flere konsekvenser. Kom så! Hey! Hey! Kom så, kom så! Hank, det gik så godt! Hank, det gik godt! Konsekvenser! Hank! Mit barn er herinde, Hank! Okay, jeg kan prøve at få jer ud derfra, men så må I lave en hel familiedans. Okay, kom så, kom så. Er I klar? Tag jeres felter. Ja. Jeg tager dem her. Ja! Hey! Hey! Bare tag dig dine felter! Nej! Jeg har gode nyheder. I klarede jer okay her til sidst, og jeg vil ikke lade elevatoren knuse jer i dag. Mange tak. Det er jeg glad for. Hank. Mange tak. Okay. Nej! Godt gået, altså. Det var fordi, I klarede jer så godt. Men jeg har også dårlige nyheder. I kommer stadig til at sidde fast derinde nogle timer endnu. Hvor fantastisk var det lige? Find mere sjov og flere eventyr på Disney Channel.